20.40, og det er her på TV2. Domstolene skal du ikke stole på i Danmark, for de er ikke noget som helst værd. Med den opsang til det danske retsvæsen var Mogens Glistrup i dag klar til at tage afsked med Fremskridtspartiets æresbolig i Virum for at afsone sin straf for racisme. Han har tidligere fået en betinget dom for racistiske udtalelser, men Mogens Glistrup bliver ved, og i 2003 bliver han idømt en ubetinget straf for blandt andet at sige, Danmark skulle være frit for muhammedanere, fordi de kun er her for at udrydde og dræbe. Har du fortrudt det, du sagde? Nej, det har jeg ikke. Jeg siger altid sandheden. I dag er Glistrup æresmedlem i det parti, han selv engang har stiftet. Men der er langt fra storhedstiden i 70'erne til villaen i Virum i dag. De forsøger jo at opstille igen, men altså, de har jo kun lidt flere chancer end Centrumdemokraterne. Det er ikke første gang, Mogens Glistrup hanker op i kufferten for at afsone en straf. I 1983 var adressen Horserød Statsfængsel efter en dom for skattesvig. Dengang fulgte trofaste støtter Mogens Glistrup helt til dørs. Leve Fremskridtspartiet, fremtid! I dag var der kun hans kone gennem 55 år og et stort opbud af pressefolk. Dømt for racisme, men Glistrup tøvede ikke med at gentage sin foragt for muslimer. Det er jo dem eller os. Det er det hele Danmark drejer sig om i øjeblikket. Det kan ikke være dem begge. Her har Mogens Glistrup selv nøglerne til sin dør. Men da han i morges forlod hjemmet i Virum, var det for at gå i fængsel. Og med hvilke følelser? Jamen, det kan ikke nytte noget at lave følerier og følelser. Man må tage livets kendsgerninger, som de er, og det gør jeg. Og jeg har haft en dejlig tid i det hus der, og det fortsætter jeg forhåbentlig med om 20 dage. Fru Lene Glistrup sad bag rejtet og satte kursen mod Vordingborg. I resten her afsoner nogle snese fængselsdømte og normalt uden voldelige episoder. Glistrup kom en time for tidligt. Min mand er altid i god tid, sagde fru Lene, og parret gik på strøgtur, fuldt af pressefolk og andre nysgerrige. Ned i tasken, og derfor så måtte vi jo bære den på en måde, så bærer jeg den derfor på mine skuldre. Der bærer du så meget i forvejen. Nå, nej, det synes jeg nu ikke. Nu får du tid til eftertanke. Nej. Jeg har tænkt de tanker, jeg skal tænke. Og fortryde, angre. Det gør jeg aldrig. Glistrup påstod i sine strafbare udtalelser blandt andet, at muslimer vil fordrive danskerne fra deres fædreland. Mange vordingborgenser fulgte optrinet. Det er jo forfærdeligt. Tænk sig selv, så gammel mand inden for sådan nogle udtalelser. Landet, det er da frit. Jeg synes, det er i orden. Hvad er i orden? At han er kommet ind og afsonet sin 20 dage. Fordi han har været rapkæftet alle sider, og jamen, han kan jo... Han kan jo bare holde sin mund. Jeg siger altid sandheden. Dommen for racisme faldt allerede i 2003. Men afsoningen har trukket ud, fordi Kriminalforsorgen har vurderet, at Glistrups sikkerhed var i fare. Nu er Vordingborg Arrest altså vurderet sikker nok. Du har jo tidligere sagt, at du frygtede for din sikkerhed, når du skulle sidde i fængsel. Nej, det sagde jeg ikke. Jeg sagde, at de måtte se i øjnene, at når de har nogle muhammedaner hos sig, så er det deres hellige pligt, de har taget det, at få henrettet mig. Det er jo dem eller os. Det er det hele Danmark drejer sig om i øjeblikket.